Jeg spiser, som jeg vil. Der skal ikke mere til. Det fedeste ved at arbejde med en gruppe unge mennesker er at give dem mulighed for at folde sig ud. Se deres talenter både bag og på scenen. Se det utroligt stærke fællesskab, der danner sig undervejs. Det er nok det, der betyder allermest for mig. Når jeg spiser mad, så bliver man altid lige lidt glad. Det er sådan, hvis det er en rigtig god ret, og man har været lidt småked af det, så når man spiser det, og det smager rigtig godt, så bliver man altid glad. Opnå orden på min tallerken, og dermed få kontrol i verden. Det klammeste, tror jeg, jeg har gjort med mad, det er nok sådan det der at sidde på en restaurant, og så se ens nabobord rejse og gå, og så er der bare mega mange lækre rester, og så sådan lige sådan gribe over og spise lidt af deres mad. Det, der inspirerer mig, er det samfund, vi lever i. Hvordan kan scenekunsten komme med aktuelle bud på, hvordan verden ser ud? Hvordan forholder vi os til hinanden, til forskellige tematikker? Så er jeg meget inspireret af musik og forskellige kroppe. Litteratur, det er faktisk rigtig mange forskellige ting, der inspirerer mig. Det kan også være mennesker, der mødes, en artikel, jeg læser, mine egne børns interaktion med hinanden. Så det er svært at sige lige præcis, hvad det er, der inspirerer mig. Det er faktisk summen af de ting, der foregår lige nu og her, både i mit eget liv, men også ude i samfundet. Vi vil have kærlighed. Følelsen bliver ved. Jeg tror, jeg sulter efter udfordringer og nye oplevelser og smage og bekendtskaber. Ligesom at komme ud og få alt det, som livet i virkeligheden byder. Jeg hører ordet sult. Følelsen bliver noget hult. Når jeg æder alene, er der jo ingen, der kan grine.